Yes. Har jeg altid godt kunne lide konkurrence og sport. Bocuse d'Or er jo noget helt specielt. Det er jo en enestående elitepræstation, synes jeg, på lige fod med sportsstjerner. Den der stemning, intensiteten, at stå og lave mad i det forum og bare vide, at du er klar til nogle dommer, som virkelig værdsætter mad, ikke? Det er en fed fornemmelse. Jeg giver virkelig det ypperligste. De allerbedste ting, jeg kan komme på med de forskellige råvarer, jeg nu skal bruge, dem sammensætter jeg. Men der er ingen tvivl om, at det er en kæmpe udfordring at stille op igen. Det er så intens, så det er helt fantastisk.